Du er på alt for mange steroider, du lider af alt for mange hæmorider, du har ikke råd til nogen bil, du gider ikke at smile, du er en sur gammel mand, hold kæft hvor er du grim. Jeg kan også freestyle, husk at smile. Du har læst en rimordbog, jeg kan rime uden en bog, fordi jeg er klog. Du burde være flov over din rim, fordi jeg er så sjov. Jo. Fuck MC Clemens. Fuck ham den lange. Fuck MC Clemens. Jo. Ja, det sagde jeg.